Hej, vi er Niels og Jonas fra Amish Camp, Roskilde Festivalens Camp of the Year 2016. Vores lejrs motto er smilet frem, åbne arme, og konceptet i sin enkelhed er at prøve at møde folk med et åbent hjerte. Et kæmpe overskud og en vilje til at hjælpe, hvor der hjælpes kan. På Roskilde tales der meget om the orange feeling. Den der følelse af, at alle er lige og en del af noget større. En lyst til at ville andre det bedste. Vi i Amish Camp betragter os selv som kustoder af the orange feeling. Vi føler, at det er vores ansvar at tage den her følelse med ud i den rigtige verden. Det er på tide, vi kommer frem og står bag vores egne ord. Vi er rigtig glade for at kunne præsentere jer for Amish Camp med åbne arme. En frivillig organisation, der har til opgave at sprede glæde for alle vores medmennesker. Vi vil optræde som en form for velgørenhedsflashmob og dukke op i tide og utide for at gøre en god gerning. Den 10. september sker der noget fantastisk i København. Her afholdes Danmarks største og nok vigtigste integrationsfest, Velkomstfesten. Denne dag handler om mere end grænsesnak og storpolitik. Den her dag handler om at kigge hinanden i øjnene og finde svar og løsninger. Men vigtigst af alt så handler den om at smide skyklapperne væk og tage det første skridt. At række hånden frem og sige velkommen til de mange mennesker, der nu også vil kalde Danmark for deres hjem. Gå ind og støt Velkomstfesten på velkomstfesten.dk og sørg selvfølgelig for at komme forbi den 10. september. Det er helt gratis, og det er et fantastisk arrangement. Vi vil i hvert fald være der. Faktisk vil vi være der i så stor stil, at hele campen disker op med mad, med drikke, selvfølgelig med en masse hygge og alle de spil, som der ellers er at finde i vores lejr. Det er en opfordring til alle i det her land, men i særdeleshed til alle Roskilde Festivalens trofaste gæster, om at komme ud og gøre en god amish. Gør en forskel for andre, stort eller småt. Start med et smil, køb en kaffe til den hjemløse nede på hjørnet, men gør et eller andet. Lad os sprede the orange feeling. Vi er Amish Camp, der siger smilet frem, armene åbne, og kan vi ikke godt snart hilse på hinanden? Vi ses derude.